lektion skal vi bestemme løsningen til de tre differentialligninger, vi kan se øverst til venstre. Vi starter naturligvis med at gå i krig med stykke A. Vi har altså, at dy dx, det vil sige funktion y differentieret med hensyn til x, er lige 2 gange kvadratroden af x plus 2. Og her er det en god idé at starte med at omskrive kvadratroden af x her som en potens. Så vi har, at dy dx er lige 2 gange x med en eksponent på en halv. Det er det samme som kvadratroden af x. Yes. Og nu integrerer vi altså både venstre og højre side. Vi har altså y på venstre side, og højre siden, der integrerer vi altså naturligvis med hensyn til x. Yes, læg mærke til, at totallet her, det forbliver. Det vil sige, at vi ganger blot konstanten 2 på og integrerer udtrykket her. Det vil sige, at vi hæver eksponenten med 1 og dividerer med den nye eksponent. Det er altså 2/3 gange med x opløftet til 3/2. Og totallet her integreret, det er altså lige med 2x. Og herefter husker vi så integrationskonstanten c. Og vi kan skrive løsningen lidt pænere. Vi ganger 2 op i tælleren, så vi har altså 4x opløftet til 3/2. Divideret med 3 plus 2x og plus integrationskonstanten. Og det er så løsningen til stykke A. Vi går videre til stykke B. I stykke B, der har vi altså differentialligningen dy dx er lige en halv x plus den naturlige eksponentielle funktion af x. Næste trin, det bliver så at integrere begge sider af lighedstegnet. Så på venstre siden, der har vi altså nu y, og på højre siden, der integrerer vi altså en halv x plus den naturlige eksponentielle funktion af x med hensyn til x. Og en halv her, det er blot en konstant, vi ganger på, så den forbliver. Så vi integrerer altså først x. Det gør vi ved at hæve dens eksponent med 1 og dividere med den nye eksponent. Det vil sige, at den har en eksponent på 2, så vi dividerer altså med 2. Det er det samme som at gange med en halv. Og den naturlige eksponentielle funktion af x, den forbliver som den er. Plus integrationskonstanten. Og det er altså vores løsning til stykke B. Men vi kan lige skrive det lidt pænere. Vi har altså en fjerdedel x i anden
plus den naturlige eksponentielle funktion af x plus integrationskonstanten. Yes, og så går vi videre til stykke C. Jeg skaber lige lidt mere plads. I stykke C, der har vi på venstre side 3 gange med dy, dx. Og på højre siden har vi altså den inverse til kvadratroden af x gange med 2x. Og vi starter altså at omskrive højre siden her som potenser. Vi har altså 3 gange med dy, dx. Og den inverse til kvadratroden af x kan vi skrive som x opløftet til minus en halv gange med 2. Og læg mærke til, at x har altså en eksponent på 1, og det kan vi skrive som 2 halve. 2 halve, det er altså lige 1, så det er lidt manipulation her. Vi skal flytte tretal på højre siden. Det gør vi ved at dividere med 3 på begge sider af lighedstegnet. Så vi har altså en tæller på 2 gange med x opløftet til minus en halv gange med x opløftet til 2 halve divideret med 3. I næste trin her, der vil vi reducere brøkens tæller ved at anvende potensregneregler. Vi får altså 2 gange x opløftet til eksponenten en halv dividere med 3. Og nu kan vi endelig begynde at integrere. Venstre siden det er lige med y, og højre siden integrerer vi naturligvis med hensyn til x. Fordi vi har differentieret funktionen y med x, så skal vi også integrere med hensyn til x for at finde løsningen. Og vi har kun én x-variabel i vores brøk, så vi hæver altså eksponenten her med 1 og dividerer med den nye eksponent. Og 2 halve, det er naturligvis lige 1. Så vi dividerer altså med 3 halve. Det er det samme som at gange med 2/3. Så vi ganger med 2/3. Og vi har hævet eksponenten med 1. Og vi husker at lægge integrationskonstanten til. Og det er så vores facit. Det kan vi så skrive lidt pænere. Vi ganger de to brøker sammen, så får vi altså 4 gange med x opløftet til 3 halve divideret med 9 plus integrationskonstanten. Yes, og det er løsningen.